Hej og velkommen til vores kanal. I dag vil vi lave en tegne-challenge. Ja. Og det går ud på, at man har 1 minut til at tegne et eller andet. Den grimmeste tegning skal... Ja, den som tegner den grimmeste tegning skal spise et eller andet klamt. Vi har valgt. Ja. Og vi har valgt, at vi vil tegne en smiley. Og taberen skal æde et hvidløg. Lækkert. Jeg hader hvidløg. Er du klar? Så vi begynder. 3, 2, 1, nu. Jeg taber. Fuck, min er grim. Det er min godt nok også. Fuck noget klamt hår, mand. Okay, stop. Ja. Okay, du vinder. Okay. Ej. Og det her er min mega grimme smiley. Og det her er så min mega grimme smiley. Yep. Hun har vundet. Hej. Ja. Synes du? Så du skal æde hvad? Nej. Jo. Okay. Jeg var så heldig at tabe, så jeg skal æde et dejligt hvidløg. Skønt. Mig og min grimme tegning skal så til at spise hvidløg. Bare æd det. Kan man ikke få noget at drikke? Nej. Bagefter kan man. Ja, ja. Okay. Nej, jeg tager ikke. Jeg ved ikke engang, om jeg kan lide hvidløg. Ej! Æd det nu bare, Jose. Jeg får hvidløg sammen. Spis det. Ah! Ah! Du larmer. Er det stærkt? Nej, det er ikke. Må jeg gerne ud på tur? Ja, spyt du det bare ud. Og det var alt, hvad vi havde for i dag. Ja. Tak fordi du så vores video. Smager af hvidløg. Yep, Jeg er en taber. Slå. Hej og velkommen til vores kanal. I dag vil vi lave en tegne-challenge, og Var det ikke mig, der skulle se det, måske?